Hvad ved du om kvindeundertrykkelse? Hvad ved vi om det? Ja. Ved du, hvad det er? Nej, kan du ikke lade være at sige det? Ved du, hvad kvindeundertrykkelse er? Ja, noget lignende. Altså almindeligt bestemme over kvinderne og sådan noget, ikke? Kender vi en hel del til. De styrer det hele. Tror du, der er kvindeundertrykkelse i Danmark? Ja. På hvilken måde? Mere kvinder bliver forhindret i at gøre nogle ting igen. Ja. Hvor tror du, det er værst i verden? Jeg ved ikke, hvordan. Hvor de... Mellemøsten og sådan noget. Ja, altså hvor udlændinge er. Ja. Hvad synes du om mandsfeministiske mænd? Verden. Ja, ikke? Vil du have fundet dig i det, hvis du blev behandlet sådan? Nej, aldrig. Hvem ville du have gået til? Jeg har nok selv lige prøvet at hylde. Ja. Okay. Og ellers så ja, så må man gå videre. Ja. Hvad er dine meninger om kvindeundertrykkelse? Det er bare sjovt. Ja. Hvordan tror du, det ser ud i fremtiden? Det er da lidt svært. Tror du, det bliver bedre, eller? Altså i forhold til Danmark, tror jeg, men sådan hele verden om, tror jeg. Okay, så skal vi høre om noget. Hvornår fik kvinderne stemmeret? Når de fik. Ja, jeg ved ikke, hvornår de fik stemmeret. I Danmark? Jeg kan huske. Gjorde de det? I 1915. Er det virkelig så lang tid siden? Ja. Nå, jeg havde gættet på i 30'erne. Hvornår blev grundloven stiftet? Det kan godt høre, at vi ikke har samfundsfag mere. Hvornår blev det? 1849. Tusind tak for jeres hjælp.